god idé. Det er helt nyt. Så skal altid huske at lukkes. Der tager man lige i hånden. Skubber. Det er smart. Så er vi nået til terrasskodder, der ligger og flyder her. De skal selvfølgelig op i skrøjtespand. Så tager man dem med fingeren og ned i skrøjtespand. Nå, kan man det? God idé. Så er det er helt nyt. Affald, der ligger på gulvet. Så tager man og ned i skrøjtespand. Sådan der. Og ned i skrøjtespand. Sådan der. Skrøjtet nu kan det huske at lukkes. Sådan der. Så er tøjet. Så også lige åker sig ned og lige samler sammen og lægger op på bordet. Sådan. Nemt, ikke? Og der er en tagfaldsbord her. Den skal lukkes. Det er da smart.